Tada! Ja, hun tjekker min profil, tjekker min repost, tjekker det, altså jeg ved det ikke. Så skal du bare med at like en masse videoer af damer. Det gør jeg heller ikke. Modsætning til dig, Kasper. Jeg har heller ikke liket. Det er min, den her. Og det er min, den her. Jesus Christ, I er gået i. Det er da helt vildt. Ja. Kasper. Au, for helvede! Fortsæt. Jeg så alt, Kasper. Jeg har fundet $600, guys. Spurgt. Okay. Sorry, Isak. Nej, jeg mente ikke. Sorry. Vi skal til Ja, højre. det der mener. Nej, vi skal være. Vi skal ikke til højre. Andreas, vi skal til højre. Ja, Andreas, vi skal til højre. Der er en blomst derude. Træk han, nu slår jeg ihjel. Der er en blomst der. Ja. Kasper, jeg tror gerne, den vil have Wow. den. Gå og pille den. Vil den have mig? Ja. Ej! Den er væk. Den kan få Isak. Rend op. Hvad sker der? Isak, hvad skete der? Hvad skete der? Oh shit. Kasper? Jeg ved bare, no way, det er det eneste. Kasper, du skal ikke jinx det. No way. Jeg er væk. Hvorfor skal Kasper Jeg er væk. jinx det? Jeg er væk. Jeg er væk. Jeg er væk. Jeg er væk. Jeg er bare væk. Der var jo ingenting. Og så kommer der bare 3 fyre. Oh my god. Jeg er væk. Wow. Hold da op. Hvorfor tager Kasper ikke lov? Hold det kæft, Dan. Der er en and foran ham. Hold da, skræm det. Kasper, tag nu løbet. Må du helst. What? Nej. Ja, det er ikke mig, det der. Åh, shit, du skræmte mig. Nej. Kasper, kom lige med her. Hjælp, gutter, jeg tror Kasper, kom Gutter, med lige, mimikken. kom lige herned. Gutter, hjælp mig. Hallo? Gutter, hjælp mig. Hjælp mig, gutter. Fuck! Hvad fuck er det? What the fuck? Afsted, gutter. Oh my. Ej, ja, det er en minigun, det der.
Kan man ikke sådan scanne rundt om sig? Det tror jeg desværre ikke, du kan. Fuck. Kasper, pas på! Kasper! Bag dig! Åh! Den er lidt grim. Hvad ved den? Han bare dræbe mig. Der får jeg ikke engang mange til. Den vil bare have en kram, den vil bare have et kram. Nej, Andreas, du skal... Du griner alt for tidligt. Andreas, du griner alt for tidligt. Den er så Hold død. kæft, man, han er dum. Hold kæft, han er dum. Overleve. Flyt dig. Kasper, vil du have noget med te? Lige om lidt. Fucking gå din vej. Min te! Kun. Okay. Hun er lige der. Fight me, bitch. Du har ikke bollerne til det. Hun har bollerne til det. Hun har bollerne til det. Hun har bollerne til det. Okay. Please. Hjælp, Kasper! Hjælp mig! Hjælp mig, Kasper! Nej! Jeg dør! Kasper! Hjælp mig! Hjælp mig, Kasper! Jeg bruger Olivers hoved. What the fuck? Hjælp! Stop dig selv! Jeg smider dig seriøst ud for en bro. Hjælp, Kasper! Hvad? Andreas, hjælp mig! Hjælp mig! Kasper, prøv lige at komme og se! Kasper, prøv lige at komme og se! Holy shit. God Hjælp mig damn. nu! Hjælp mig! Hjælp mig! Jeg må ikke tage mig i den! Så seriøst! Der er også en jelly ting her. Hvad er det?